hvilke bedste farfar? Bare farfar. Hov. Er det Nej, det er ikke den, der er forkert. Det er forkert nummer. Forkert nummer. Okay, så prøv at sige, det er politiet. Det er politiet. Det er politiet. Der er nogen, der stjålet din bil. Så bare vent og se, hvad han siger. Og så siger du april snart, når han siger. Ikke? Okay. Ej, det der er på. Jo, prøv nu. Hallo. Nej, ikke nu. Så. Hallo. Hallo, det er politiet. Der er nogen, der har stjålet din bil. Ja. April snart. Papa. Det er mig, Malte. Yes. Jeg fik dem. Ja. Du er der. Okay. Farvel til ham. Farvel. Jeg lægger på nu. Nu er jeg klar til. Nu kan jeg. Det var godt. Flag gå. Du klarede det. Flag gå. Ja. Flag gå. Her